Hej alle sammen, og i dag spiller vi GGPP og med Nikolaj. Ja, han siger ikke så. Ja, vi sidder og spiller på GGPP, ja, det har jeg nok sagt ikke engang, men ja. Og ja, vi skal PvP lidt. Du må komme ud. Nikolaj. Og ja, der er IP i beskrivelsen, hvis I kender den. Det kender I nok selvfølgelig godt. Ellers så siger jeg den nu. Der er, hvad hedder det? ggpvp.dk. Det er IP'en i hvert fald. Det kommer også til at stå en, hvad hedder det, ham deres YouTube-kanal, ham der driller mig lige nu. Ej, jeg har magt Nu skal vi ud af PP. Vi ved ikke, om der er gode folk derude eller ej. Og ja, så hvis der er baggrundsstøj. Det kan det godt være lidt. Og mig og Nikolaj, vi er ikke sammen. Teamer vi ikke? Nej, vi teamer ikke. Det gør vi aldrig. Ja. Der er 2 hjælpere inde. Undskyld, du besætter noget. Kan ikke du... Kan ikke gøre det? Så er han død. Der er lige dræbt 2. Og så kommer der nogle af de her syge folk der. Så er ikke noget. De er lige har pyjamas. Bananer i pyjamas. Okay, død. Jeg tror ikke, Men okay, jeg har 5 kills og 17 døde. Nå, okay, du kan bare se, du kan se dem, hvis du går ud af en åbenbart. Jeg har 9 døde. 9 døde, jeg har 17. Jeg går lige, jeg døde lige, men den reagerede ikke med. Shit. Perfekt. Wow, så forsvinder tingene lige snart jeg dræber en. Nu er vi. Nej. Jeg er død. Jeg har spist, så jeg skal bare væk nu. Okay. Hopper der en ned, og så slår man en, og så død. Sådan kan ting gå. Og videoen kommer til at være 7-10 minutter lige her omgående. Og der er en hacker der. Ja, for vi har ikke fået lavet så meget til det, og I må... Han hedder Letch, eller hvad han hedder, og så kan han hedde. Der er en hacker, der hedder... Nu skal jeg se... Ej, jeg kan ikke finde. Ja, jeg ved bare, det er en der har man kan report dem. Report Letch. Nej, jeg må ikke dø, jeg må ikke dø. Jeg må ikke dø. Au, jeg døde. Jeg havde mega syge ting på mig. Antenna backbone. Makro. Speedhack. Jeg har det. Okay, Laura. Jeg har det ikke. Okay. Der er en der efter mig. Hjælp. Jeg døde. Jeg er bare lige sådan skudt bagfra, og bare lige sådan en pil for det lige i hovedet af. Der er for ingenting her. Bananer. Blev du ikke lige slået, inden du nåede at komme ind? Nej. Jeg vil godt lige nå 2 nætter gratis på jorden og noget Danmark her. Thailand hedder Dark Dragon, der hacker fuldstændig. Jeg har det på vis. Så report det. Du kan reporte den, kan du? På Dark Dragon. Okay, killer over for sig. Hvorfor har GGPP ikke så meget mere, for der er så mange hacker herinde. De kan godt lige have lidt mere bedre service. Hvorfor går de kun mod mig? Jeg fik jeg killer. Det gjorde jeg ikke. Perfekt. Eller hvad? Nå jo. Ej, jeg var efter en, der var ved at dø med sådan en mega syg diamond gear. Så nu handler det bare om at hoppe ned og tage det, og så løbe. Ej, så er det en af de andre, der tager dem. Nu løber jeg. Nu dør jeg. Jeg er ikke god til det her. Det var mig, der gjorde det. Du ved det godt, ikke? Nej, Nikolaj.
Jeg Ej, elsker. det rimede. Ej, Nikolaj. Ej, Nikolaj, du er en lille streg. Ej, du er. Jeg ved, du har min for streg, den lille. Der er mega mange hacker derinde. Eller er det bare nogle syge til PvP? Jeg tror bare, de hacker ikke. Det er simpelthen bare. Har du makro? Jamen, prøv det. Må man ikke have en på GGPP? Nej, men du må gerne have det, du må bare ikke bruge det. Ja, jeg vil godt have det, men... Ellers så bliver man jo bandet, mega mange der bliver bandet, bare på den ene ting. At man har makro. Man bruger det bare ikke. Ved du hvad, nogle af mine venner, de har gjort med control, så de styrer med piltasterne i Minecraft. Hvad? Ja. Bananer. Det fik man ikke lov til. Kommer mig. Er du død? Ja, jeg døde lige ved dig. Hej, bag mig. Åh, dig, Nikolaj. Hej, Nikolaj. Nej! Hvor meget liv havde du? Et et halvt okay. Nej! Nej, kan vi ikke komme op i det toren her? Hvad? Jo. Kan man komme ind i huset? Ja, lækkert. Bare lige komme ind i uindrettet hus. Hvis man kan sige det. Ah, nej jo. Dør. Jeg elsker det her GG. Nå, Nikolaj, næste gang jeg dør, så slukker vi. Slukker du? Ja, altså videoen. Ja, det ved jeg. Jeg må håbe, jeg lever lang tid nok til at overleve. Det bliver med, at jeg skal kæmpe mod Nikolaj. Det er stars. Så mange har jeg dræbt, det er ikke bare vildt. Nej. Hvad? Mange har du dræbt? 7. Nej, der er ikke en diamond guide. Nej, okay, man ikke mere. Fand en. Jeg hører, jeg så game 1. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle have så game 1. Jeg dør nu, hvis jeg griber ham der. Okay, jeg har et halvt hub. Jeg sparer væk nu. Løb for livet, dejlige liv. Dejlige liv. Godnat. Godnat. Nå, sødt lille jumbo. Jeg skal lige. Hov, nej. Nej, der kommer en diamond guy. Yeah. Det skulle godt, Anne. Nej, jeg dør nu. Okay, jeg døde. Nå, vi slukker videoen af nu. Vi kan mødes ned i bytterummet. Ja, der kommer nu. Som vi altid gør, ja? Så folk ikke går ind i hovedet af os, det ved jeg ikke. Er du gerne der hacker? Kommer du, eller hvad? Ja, okay. Vi mødes ned i bytterummet. Hej, Nico. Hej. Kom der. Vi vil gerne sige rigtig mange tak, fordi du så med. Og husk at subscribe og like og dislike, hvis I kan lide det. Ja. Der er IP og alt det der i beskrivelsen af alt muligt. Og hans YouTube-kanal i beskrivelsen. Nå, gå nu væk, Nikolaj, jeg gider ikke. Så vi ses, folkens.